Oh, hej folkens, velkommen tilbage til Sly 4. Vi skal have reddet nogle tyve knægte, så lad os komme i fuld sving. Og vi skal også have fat i de sidste flasker, og nogle af dem, dem ved jeg, hvordan vi får fat i, fordi dem, der kan man få fat i med Mr. Salim her. Nå, med lad os da komme op og få fat i det. Lad os bare se det med, at vi er allerede oppe på 96% med flasker, så det går jo rigtig, rigtig fremad, og så får vi at se. Det er lidt spændende at se, hvad det er, som vi får ud af det, sådan den sidste, vi har skatte. Den sidste effekt var sådan lidt tam, at du ikke tager vandskade, sådan lidt. Nå, okay. Jeg kunne ikke have fået noget lidt mere sejt. Okay, lad os lige se her. Okay, de er alle sammen deroppe af. Det var godt. Så ved jeg, hvor jeg skal lede. Og ja, han har det her, og det er mega nice. What? Kan jeg ikke bruge det endnu? Seriøst? Nå. Det er bare lame. Ej, men du har ikke lært at bruge det i tutorialen endnu, så derfor må du ikke bruge det. Okay, Salim. Vi ved, at Decibel holder panteren fanget et sted i tårnet. Det er umuligt at gå igennem selve paladset. Heldigvis kan den her tæppebutik hjælpe os med det. Ah, ja. Ærlige Hassans tæpper. Han ejer mange butikker, men tro mig, han er ikke særlig ærlig. Faktisk havde vi en fedus med flyvende tæpper, hvor han lod som om... Vi har lidt travlt her. Fint. Fortsæt bare. Ja, ifølge mine tegninger er butikken forbundet til tårnet. Der er et ventilationssystem på siden af bygningen. Det eneste du skal, er at kravle igennem skakterne, og så kommer du lige ind i butikken. Derfra kan du komme ind igennem butikkens indre og videre til tårnet. Du får det til at lyde lidt. Jeg vil gerne sætte og kravle igennem skakter i min alder. Vi snakkes ved i butikken. Held og lykke. Fuck! Sådan her. Ej, de her loading screens her, det jeg elsker dem bare. Det er dejligt at vente hele tiden på en loading screen. Må ham Bentley også være hammer til at hoppe på tungen nu? Først griber jeg fat i rebet, og så holder jeg R2-knappen hernede, og jeg kan kravle lynhurtigt op eller ned. Det var det, som jeg nævnte. Vent, det rum svarer ikke til min tegning. Det må være bygget om for ganske nylig. Lad mig lige regne ud, hvad der sker. Hvad er Aladdin skæg? Kender du ikke regel nummer 37 i tyvernes håndbog? Forvent det uventede, forudse det uforudsete, forudsig det uforudsigelige. Klap lige, kamelen. Mine sonarmålinger viser en gammel passage igennem et system af huler under gulvet. Lad mig se. Lastens masse, sammenstødsvinklen, relativ fugtighed, divideret med 2. Jeg har det!
vælte Salim. Hvis vi kan vælte den palle med tæppe over hjørnet, burde det smadre hul i gulvet ned til hulerne nedenunder. Vi? Det er vist kun mig, der skal lave det hele. Skal vi ikke bare tales ved, når du er nået frem til passagen? Asse? Slanger! Hvorfor skulle der nu være slanger? Sådan der. Snit. Hvis bare jeg har den magtlampe, vil jeg ønske, at det her var overstået. Wow, det er nogle store diabolo-skorpioner. Klar med, at jeg kunne slå ting ihjel, mens man er hernede. Jeg har lige sat hånden i. Jeg tager nogle skorpioner med til dig, Bentley. De smager ligesom kylling. Nej, jeg prøver at tage mig. Der har vi noget. Sådan der. Tada! Okay, Salim, du ene. Du må bare finde vej op til toppen af tårnet. Selvfølgelig. Klatring. Min favorit. Jeg kan ikke se en vej ind, men prøv at se nærmere på det der håndtag. Og pas på, du ikke forstyrrer skorpionreden herinde. Hvorfor ikke? Wow, jeg får mange penge egentlig. Jeg skal bare dræbe dem, det er næsten nemmere. Smut! Skorpionred. Så. Jeg ville langt hellere ride på en kamel med tre pukler. Wow, så falder jeg bare ned. Jeg ville langt hellere ride på en kamel med tre pukler. Tre pukler. Der er engang mange tusind tak for denne exceptionelle gode idé. Ja!
Se, det var det trick, jeg skulle bruge. Det ene sted der. Perfekte gave? Cobra, den perfekte gaveidé til hele familien. Jeg vil gerne have den der. Lol, han var bare trullet væk. Hack! Men det var da meget smart. Det var nice det der. Ej, så langt kan de ikke sende mig tilbage. Åh, jeg er ikke blevet sendt tilbage. Så. Kom så ud, tunge. Ud med sig. Du er der næsten. Bare lidt længere. Det kommer fra de sære frekvensmodulerede lyde, som det apparat laver. Jeg har set noget lignende før, på en mission i Prag. Men det her er på et helt andet niveau. Musikalsk tankekontrol, det er genialt. På den onde måde. Så er alt håb tabt? Nej, vi skal bare have slukket det apparat, før vi befrier ham. Men vi skal være yderst varsomme, ellers bliver hans hjerne til en skumfidus. Skumfiduser? Nærmest en auberginemos eller hummus med frugtsmag. Nemlig, bare lad mig se nærmere på apparatet, så jeg kan slukke det. Hvordan vidste han, at han skulle gøre det? Så. Hey, det er ligesom en flippermaskine. Miam. Hacking udført. Hak, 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 hak.
Ja. Så har vi i hvert fald befriet 21. Det værste er der ikke 3. Hvordan befrier vi så de sidste 3? Min bror, er du okay? Mit hoved. Hvor er jeg? Du er blevet fanget, hypnotiseret og tvunget til at skabe forfalskninger af den onde elefant. Men jeg har befriet dig fra hendes sirenesang. Med, du ved, lidt assistance. Det er godt. Jeg er sulten. Har du noget med, jeg kan spise? Måske nogle lækre ristede skorpionhaler? Måske noget kamelmælk? Utroligt. Jeg kravler halvvejs op i himlen for at redde dig, og du vil have kamelmælk. Tænk, at jeg giver dig. De der øjne der. Det var sådan en... Yeah. Okay, så har vi den første af de 23, som der er blevet til fangetaget. Var det ikke 40 i alt? Hvad er det så blevet resten? Udover de her tre? Altså, jeg ved godt, de var gået pension og sådan noget, men alligevel. Okay, right. I want them now. Jeg vil have de flasker nu, fordi nu kan vi komme op til dem. Jeg er nemlig nysgerrig, hvad det er for noget, vi får for flaskerne i den her verden her. Og så kan det være nice, hvis der står 100% nede i bunden, og der står 100% i pengeskabet, så kunne det være. Igen, den der mand er Mester Ninja Sushi Kok. Kan ikke fortælle noget andet? Noget om ham, vi er lige nu, for eksempel. Lad os se, nu skal vi over til flaskerne. For nu kan vi jo gøre det, som vi skal. Regner jeg det med? Håber jeg det? Vi skal den her vej. Okay, det træ, det der skal vi op i, den der. Wow, den er ikke så lidt svær at få fat i, den der. Nå. Perfekt. Tak. Okay. Skal jeg måske tage den skat, der var derop? Okay. Der er også det der... Jeg håber, jeg kan det her. Airborne. Skinnende pussecreme til stok, der studerer det cane polish. Lol. Ja.
Nå. Så kan du bare beholde din skat, kan du? Så kan du dø i stedet for. Okay, lad os se. Okay, det er deroppe. Nå, det var ikke så smart. Hvilken vej er det nu? Den modsatte af, hvad jeg går lige nu. Så, perfekt. Smut, ned med dig. Hvilken vej nu? Og der er den der. En af dem. Den der skal over til den der. Okay. Okay, den der flaske deromme. Er demon bare nogen, jeg bare kan tage? Okay, den der bare lige til at tage. Og det er den der også. Det var det dejligt, så har vi dem. Okay. Nå, der kan jeg ikke lande. Jeg skal jo derop, så hvordan kommer jeg der? Åh. Du har indsamlet den 30. flaske, og du står på pengeskabet. Oh yeah. Let's go get the pengeskab. Jeg kan stadig godt vide, om der er andet, man kan komme hen til med den her. Nope. Problemet er, at jeg vil gerne dø nu. Ah, det er så ikke så svært. Det er fordi, det er den hurtigste måde at komme tilbage på. Kom så, slå mig ihjel. Mange tak. Se, så er jeg tilbage til skjulestedet, og så står pengeskabet derovre. Lad os se. Hvad det er for noget spændende, vi har fået. Guruens stavdel. Hvad kan det mon bruges til? Det lyder nice. Lad os prøve at undersøge det. Hvad det er, som den her guruens stavdel kan bruges til? Altså, man kan bruge den til i et splejtræ. Kunne du bruge den til at overtage vagterne? Hey, prøv at se 100% ned i bunden der. Dejligt.
så kan vi rigtig se det, at alt det hårde arbejde bærer frugt. I et spil, men ja. Okay, lad os se. Alt skade du tager bliver reduceret med 50%. Okay, slet ikke sindssygt godt. Oh. Hej. Han sad der. Jamen, det var slet ikke en sindssygt god ting. Nice. Altså, jeg skal bare have det hele næsten. Jeg vil gerne have alle upgrades. Lad os tage en mere. Op i røg. Den loading screen her. Det er det værste af det, men har det der med, nogen spørger, om man ikke kan klippe det fra og sådan noget, og det er bare, hvis jeg skal klippe alle loading screensene fra, vil det godt nok tage en del tid at få lavet det om, og det mere, så længe er det heller ikke i vente, det mere, nogle gange snakker jeg også under dem og sådan noget, så sådan lidt, ja. I don't know. Sly, den her bliver ret vanskelig. Sikkerheden er helt klar. Du kan ikke bare angribe de kanontårne direkte. Normalt vil jeg hacke sikkerhedssystemet, men det kan tage tid, og vi må skynde os. Det er ikke til at vide, hvornår decibel flytter løven igen. Vi har måske kun den her ene chance. Så hvad tænker du, Bentley? Jeg tror, vi får brug for røg og spejle. Minus spejlene. Hvad? Jeg smider strategiske røgbomber med den fjernstyrede helikopter, så kanontårnet ikke kan se dig. Og så kan Salim, der kender byen bedre end sin egen bukselomme, føre dig hen til et mere sikkert opholdssted. Jeg håber, han har fået sin lur i dag. Sørg nu hellere for at nå i sikkerhed, før røgen forsvinder. Ellers bliver jeg altså til missilmading. Jeg kan smide røgbomber med R1-knappen, og jeg kan sætte turbo på med L1-knappen. Uh-oh. Okay, Bentley. Giv dem røg. Vi ryger dem ud. Lige på målet. Pas på dernede. Så er der rygepause. Oh ja, yeah. Lige på sinkedusen. Kammer. Sådan, Bentley. Okay, Sly, så er det din tur. Okay, Salim, så er det også to. Bliv lige bag mig, og ikke sakke bagud. Du skal ikke tænke på mig. Jeg er lige bag ved dig. Jeg kan hurtigt komme i sikkerhed og undgå fjendens angreb med turbo. Jeg ved ikke, hvorfor sådan nogle der har altid synes var så fede, sådan nogle service to air missiles. De er bare nice. Jeg kunne altid rigtig godt lide dem i Command & Conquer-spillene. Der kunne jeg helt vildt godt lide de missiler. Luftpost! Lige på kornet. Lige på målet. Lige på pletten. Vi ryger dem ud. Så, ned med den. Aller før skønhed. Nej. Du mener visdom før ungdom.
Vil I to så se at komme afsted? Jeg venter bare på kloge, Bentley. Var mega flabet begge to. Oh yeah. Hvordan kan den komme op igennem det? Den er større end hullet. Fyr op for røgen, Marker. Oh yeah, lige på sinkedusen. Så er der rygepause. Kaboom! Kan I lide mine røgsignaler? Åh. Lige på kornet. Luftpost. Lige på målet. Så den sidste. Whoopi. Au, for dam. Så er det nu, Sly. Løben er lige fremme. Sesam, sesam, lugter op. Du bliver en bedre tyv i den drakslej, ikke en ånd. Hjælper du mig ikke lige med døren? Sesam, sesam, luk dig i. Ja, så du var heldig. Puh, jeg får tårer i øjnene af stanken herinde. Jeg er altså ondt af din ven. Hende Decibel er virkelig ond. Altså... Jeg er bange for, at det nok er løvesokker. Han har altid hadet at vaske tøj. Nå, måske prøvede hun bare at beskytte sin lugtesans. Slut mig til, Sly! Sly, det er din spørgsmål af mig, ule. Han snakkede to gange i træk. Han snakkede sådan munden på sig selv. Så! Helt ærligt. Come on. Hvor det træls. Det ville hjælpe, hvis jeg nu bedre kunne styre mig selv. Så at det der med, at jeg ikke bevæger mig, selvom jeg faktisk ikke rører controlleren. Nu rører jeg for simpelthen ikke controlleren, men nu går jeg forud. Var det træls? Det er mega træls, man bliver downgraded hver gang. Sådan, jeg fik en jordbit. Jeg tror aldrig, jeg har klaret mig så dårligt i det her før.
Hver lille ionisk bit hjælper! Godt, nu skal den dø. Kalder du det hardware? Kom og smag dit etøjet transistorkvej! Se den bevæger sig tilbage, det er mega irriteret. Så! Bum! Så! Jamen, det går jo rigtig godt. Så har vi 2 ud af 3, som vi har fået hjulpet på at være med at komme ud. Loading screen, stay so slow! Jeg havde et frygteligt mareridt. Jeg blev tæmmet som en slange. Og jeg kunne ikke bryde fri. Det var ikke et mareridt, min ven. Salim, du var også i min drøm. Du kom med mange dejlige snacks. Hvad er det med jer og al den mad? Salim, hvem er den næsvise valp? Tag dig ikke af ham. Han er en ven, der hjalp med at redde dig. Faktisk er han min assistent. Assistent? Hvad snakker du om? Det er alligevel bedre, jo færre der ved, hvad der foregår. Skønt. Det her bliver en lang dag. Nu resterne af apparatet, Sly. Jeg er næsten færdig med min lille opfindelse. Så? Men ja, folkens. Det er desværre blevet sådan, at jeg skal til at sige rigtig mange tak for at se med i den her episode af Sly 4. Så ja, jeg vil sige rigtig mange tak for at se med. Og ja, siger.